Velkommen til Windowsviskeren. Vi skriver fredag den 21. juli, og dermed nærmer vi os med hastige skridt. Premieren på Superliga-sæsonen 2023-2024, som for Brødby's vedkommende står på søndag i Silkeborg. Men her i Windowsviskeren, der beskæftiger vi os jo øh, også rigtig meget med nogle af de ting, som øh, ikke er, øh, er sket endnu. Og, øh, Hvem ved, om et af de navne, vi skal tale om i dag, kommer til at stå på søndag? Det er nok tvivlsomt. Det bliver nok Thomas Mikkelsen, men måske en af dem kommer til at stå øh, nogle af de fremtidige kampe. Jeg hedder Anna Møller-Karlsen og skal stille spørgsmålene til dig, analytiker på 3.dk og i Brøndby Lyd, Kasper Pedersbæk. Velkommen til. Tak skal du have. Og denne gang optager vi jo i dagslys, og, øh, mens solen skinner det hele. Det er helt mærkeligt det her. ikke? Altså, vi, vi plejer at sidde fredag aften, nu sidder vi fredag eftermiddag. Jeg har pacificeret børnene, og konen øh, maler et øh, skrivebord, så jeg er klar. Og jeg er også klar. Jeg sidder her på øh, vores kontor i Rødovre hos øh, Energihuset Danmark, som er vores øh, nye partner, også på det her program. Øh, så tak til dem for øh, blandt andet at gøre det muligt for os, at vi kan optage vinduesviskeren minimum en gang om ugen her i, øh, i transfervinduet. Øhm, de fortsætter også på, som partner på, øh, på halvrummet, når det format vender tilbage, når transfervinduet øh, lukker så tak til Energihuset Danmark og også tak til partner Formatbiograf, øh, som øh, ligger ude i Ballerup, de har faktisk været partner på det her program, øh, siden det startede næsten øhm, og øh, hvis man nu sidder derude og øh, rigtig gerne vil have været til Silkeborg, men der er jo udsolgt for længst i udebaneafsnittet øh, men at man savner lidt den der fornemmelse af at sidde og se kampen sammen med mange mennesker, og så ovenkøbet synes det kunne være fedt at se kampen på et øh, kæmpe lærred, så vil jeg da slå et slag for, at man kan tage i formatbiograf på søndag og se kampen mellem øh, Brøndby og Silkeborg. Det viser den nemlig live i øh, en af deres store sale. Øhm, de viser den der også en teams optakt inden kampen, hvor man også kan få lidt øh, pre-match-stemning og købe nogle øl, øh, der, er, øh, der er godt tilbud på øl øh, derude også, og øh, barn er åben under hele kampen. Så øh, jeg synes, det er et rigtig godt alternativ, hvis man enten ikke har tid til at tage den lange tur, øh, eller hvis man ikke har fået sikret sig billet. Jeg smider et link i, i shownoterne her til, til, hvor man køber billet hen, og ellers så er det bare at hoppe ind på format biografs hjemmeside. Man kan i øvrigt også, for de viser faktisk alle Brøndbys udkamp hele året, så hvis man tænker, at det er noget, man kunne komme til at gøre brug af noget oftere, så kan man faktisk købe sådan et øh, sæsonkort i. Til, til alle udkampene, hvor man får en, en skarp pris på det, selvfølgelig. Nå, Kasper, vi skal tale målmand i dag, fordi Mads Hermansen er jo blevet solgt til Leicester, og øh, som jeg fik sagt i min indledning, så tyder alt på, at det bliver Thomas Mikkelsen, der står på søndag i Silkeborg. Men der er jo snak om nogle andre keepere, som skal ind, for der skal jo hentes en erstatning for Mads Hermansen. BT følger jo den her udvikling tæt. Øh, God venner programmet her, far som Aboluseni, han var helt stresset i går, fordi først kunne han skrive, at Brøndby havde budt på øh, den her svenske keeper, øh, Valstedt, som spiller i Ott i Norge. Og øh, siden kunne han berette, at AGF kastede sig ind i kampen om Valstedts underskrift, og øh, så kunne han så skrive, at Brøndby var vendt tilbage til Viborg med et forhøjet bud på Lukas Lund, som nu ser ud til at være Brøndbys primær target til målmandsposten. Vi har jo snakket lidt om Lukas Lund før, Kasper. Øhm, men hvad, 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 hvad tænker du egentlig om, om hele det her øh, spil, om om, Mads Hermans, om at blive Mads Hermansens afløser? Jamen, he, helt grundlæggende, øh, så er det jo klart. Altså, jeg, jeg tror ikke på, øh, som jeg også skrev øh, på Twitter forleden dag til en, en bruger, der, der kommenterede det en målmandstweet derinde, at jeg tror ikke på, øh, jeg skrev ordet, jeg har sagt til min kone, jeg tror ikke på en eneste ene, jeg tror til gengæld på, at der er mange gode forhold, der kan lykkes. Og øh, det skal lige siges, at vi er stadig gift, så det ikke, der, er ikke, der, er ikke, der er ikke noget der. Æh, men øh, som men var, fedt, at du siger sådan noget til hende. Ja, det er klasse. <laughs> ja, men, altså, hun, hun draget ind i mange analyser i fodbold, uden helt at vide noget som helst om det. Øh, nej, det, min pointe med det var, at øh, jeg tror ikke på, at der kun er, selvfølgelig har øh, Carsten V. Jensen ikke kun en et øh, target øh, på, på målmandsposten, Selvfølgelig opererer man med flere muligheder, og selvfølgelig foregår der nogle ting bag kulissen, som vi ikke har en jordisk chance for at, at, komme ind og vide nærmere om i forhold til forløbet med det. Så, men det, som jeg vil sige overordnet set, når, man kigger på det, når, jeg, når jeg kigger på de to keeper, kan jeg se, og det er jo så der, hvor jeg siger, okay, det er jo så det, der jeg ved ikke, man skal sige, trøster mig, men det er så det, der gør, at jeg ligesom siger, okay, fint, der er en vej frem. Jeg kan se den røde tråd i begge målmands, øh, ja, performance, deres styrker, det, er de, det er deres, hvad skal vi kalde det, status, hvis man kan sige på den måde. og det er jo så det, der et eller andet sted, synes jeg, er betryggende, i hvert fald lige nu, i forhold til søgningen på målmandsposten, at man ikke søger i Øst og Vest efter forskellige typer til posten, men at man ligesom sådan relativt uh, har, har ligesom, hvad skal vi sige, lavet en, en ramme, som de her målmænd skal passe indenfor, for, uh, at til hele diskussionen omkring, hvor man siger, okay, CV vidste, at Hermansen med stor sandsynlighed ville solgt osv., ja, men jeg synes også, at det er svært at sælge, eller rettere sagt købe en ny første keeper på forhånd, når du ikke har solgt, fået bekræftet salget af den gamle. Øh, ikke at jeg vil lægge det en ting op i, med Max øh, i forhold til, at man, øh, vi købte hans afløser. Øh, købte Tre hans gange afløser? Eller sådan noget. <laughs> Jamen, jeg ved ikke, hvor mange der efterhånden afløser, der er fremme i truppen. Men mere i forhold til, at det er måske svært at gå ud og, og sælge ideen til en ny keeper og sige, øh, altså det er jo lidt ligesom at finde, altså du er stadig gift og bor sammen med konen, så kunne du finde en ny, og siger, kan du ikke lige flytte ind hos os, også? hun er rolig, kone ud lige om lidt, ikke? altså, der, der kan jeg godt forstå, at det ikke er al en ting lige til, og når det så er sagt, så vil jeg så sige, at ja, selvfølgelig er jeg skuffet, hvis ikke Thomas Mikkelsen kun står den her ene kamp, og vi har en ny keeper på plads til, til næste uge. Men øh, nu kan jeg jo høre på dig, at du... Du siger, at de her to keeper lidt ligger inden for sådan samme kasse. Er det, er det to keeper, som, som har nogle af de samme spidskompetencer, hvis du skal sådan analysere lidt på dem og deres øh, kompetencer? Øh, overordnet set, ja. Der er nogle små, øh, selvfølgelig er der det, øh, varianser øh, hos Madis Men overordnet set, så er, det, så er det meget. Altså Det er jo begge to, øh, to store drenge, øh, godt op øh, i nærheden af de to meter. Øh, begge to er, øh, har. Øh, altså kompetencer, øh, som, som ja, ligger ind over, og så er der så det, det her, der skiller lidt ud en gang med alt på dem. Ikke? Hvad kan vi sige om, øh, hvis vi starter med Lukas Lund, som jo var den første Brøndby-bød øh, på et, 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 et relativt lavt beløb, som så blev afvist, og øh, ifølge BT er Brøndby så øh, siden vendt tilbage med et bud som er noget højere. Øh, jeg, jeg mener, at de skrev, at det var omkring 12 millioner, og så kunne det beløbe sig i øvrigt øh, øh, 5 millioner i bonus, og så, så er der der... Øh, hvis alle bonusser indfries, kan løbe op i 17 millioner øh, kroner. Hva, hva, hvad kan ham her, øh, som er 17 millioner værd? Jamen ja, han kan det, at han kommer med et, øh, altså det er en kontinuerlig udvikling hos Viborg, øh, eget produkt op fra, øh, taget turen op gennem deres ungdomsafdeling, øh, har, altså hvis du ser på erfaringen, øh, han er faktisk, altså han har jo rigtig meget erfaring til trods for, at han kun er 23. Han har spillet øh, 6.000 øh, hvad hedder det, minutter i, i første division. Øhm, han har spillet 5.500 minutter i, i Superligaen, og han har også noget i Europa, nej undskyld, slå røv, nu skal jeg lige, skal jeg lige ret mig selv, 19, lige knap 2.000 minutter i første division. 5.500 minutter i Superligaen, og så har han også de her små 600 minutter Europa League fodbold, som han fik med Viborg sidste år. Øh, taget turen op nedefra, som sagt. Øhm, han har udviklet sig. Øh, det er ikke en... Det er ikke en altså, det, lidt ligesom Mads Hermansen, har øh, haft øh, nogle elementer i sit spil, som har skulle udvikle sig på, og det er nogenlunde lidt, lidt de samme element stadigvæk, øh, og, og, har taget stille og rolig udvikling øh, hos Viborg, og blevet, øh, som jeg ser det, øh, har han klart øh, haft, øh, hvad er, sådan noget, drejet fordel af det her, den her stil, øh, der kom ind, det her stilskifte, der kom ind, hvor Viborg ligesom satte det i, i en ramme, hvor først med, med hvad hedder det, hvad han, Næstrup, så med Lars Fris og så med, ja, Ny Fris bare Jakob Friis, øh, og, og ligesom udfordrer ham lidt på det, der måske tidligere var hans svage sider. Øh, det er en, en reaktionsstærk målmand, øh, og, og noget, der også går, det er, og det er jo lidt, det går også en til en på, på Mads Hermansen. altså han er virkelig stærk på stregen. Øh, det, der så er med, med Lukas Lund, det er, at han har udviklet sig rigtig meget på at komme ud i feltet, øh, hvor at, øh, at Mads Hermansen måske har været til, ja, fra starten af, været bedre med fødderne, kvæg hans øh, fodboldopvækst, som markspiller til ind til sådan relativt højt oppe i ungdomsårene, så har Lukas Lund udviklet sig netop på fødderne øh, under det her, det her stilskifte, der har været, den tendens, der har været i Viborg i de senere år. Han øh, blevet bedre med fødderne, men, men som sagt, Lukas Lund, han er dominant i feltet, altså han er Rigtig stærk øh, til at komme ud i feltet Til at have de her exits fra stregen af Og komme ud og dominere bolden øh, Når indlægget kommer Og det er virkelig noget jeg vil, sige, jeg vil hæfte mig til og, et, og det er jo så det punkt hvor jeg siger, Der har Mads Hermansen udviklet sig Hvor Lukas Lund har haft kvæg sin størrelse På næsten to meter øh, Der har han haft en anden, en anden forudsætning Men der har Lukas Lund virkelig en, en forudsætning I forhold til at være, være dominant i feltet Men øh... Nu, nu talte du om, om spillet med fødderne, jeg har kunnet læse mig lidt til, at det, det er der nogen, der sådan kritiserer Lukas Lund for ikke at være dygtig nok til, men når jeg læser Viborg-fans, øh, så skriver de, at, øh, at, at det er sådan en lidt overdreven kritik, for han er faktisk ret fin med fødderne. Ligger det i den udvikling, du var inde på her øh, under øh, øh, altså det her med den faste spillestil, at de har fået udviklet på det der? Klart, øh, altså du, du Viborg spiller en kort op. Og, og de, de, altså, der er et pres på og, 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 som, ham som målmand, i og med, at de spiller med den her firebarkede, hvor de altså kun har to stopper, så er han den centrale øh, hvad skal vi sige, spids i den trekant dernede. Øh, han kommer meget på bolden, øh, han har mange afleveringer, det er klart, selvfølgelig kan man sige, så er der også skæver der, der sidelinjen, det er, det er, naturligt, men han er komfortabel og kan sparke med begge ben. Og det er et punkt, det er et punkt som ja, det var et udviklingsområde for ham for, tilbage, altså for, for, for et par år siden, men er også et område, hvor han har lagt på at udvikle sig, så det er blevet bedre, og det er et, et niveau, hvor jeg vil sige, det er, det er ikke et punkt, der vil bekymre mig. Så handler det jo selvfølgelig altså om, jamen kan man lave fejl? Ja, selvfølgelig kan man det, men det er ikke et punkt, hvor jeg siger, det er jo ikke, det er ikke Måns Krogske tilstand, hvor jeg kan huske, jeg, jeg sad dengang, og hver gang jeg spillede tilbage til ham, så sad man og tænkte, altså det er Casino Måns, ikke? Altså fordi enten så røg jeg nu op over midterlinjen, eller også så høvlede han den forkerte vej, ikke? Altså, og, og der er Lukas Lund klart mere øh, ja den moderne keeper hvis vi kan kalde det og har en udmærket øh, afleveringsfod. Øh, ja, men, men det er kan ikke, man ikke. Ah, undskyld, men kan man ikke ja. også sige at at der er jo også sket noget i Brøndby i forhold til den rolle vi så Mas indtage i starten af året, hvor han jo var rigtig meget med i spillet, og så at, at der er jo selvfølgelig en forskel, når man spiller med de her tre stopper, at målmanden bliver måske ikke lige så lige så involveret i det spil, øh, eller hvad? Nej, altså det, det, det kommer jo helt an på ambitionen fra, fra Jesper Sørensens side af, hvor meget man skubber øh, til sin bagkæde, hvor meget man ændrer og målmanden. Men det er ikke et punkt, hvor... Altså, nej, selvfølgelig er han ikke. Det er jo ikke Manuel Neuer eller øh, Ter Stegen, du henter, øh, eller øh, hvad hedder de fra... Øh, hvad hedder det? Brasianer over i Manchester City. Det, det, altså, selvfølgelig er det jo ikke det. Men det er ikke et punkt, hvor hvis det ikke bekymrer et Ja, så han lavet øh, en, øh, en gardin skæv i parken, men altså jeg vil sige, find, find, mig en keeper, eller find mig en spiller, som ikke laver nogen skævder. Ja, så er det jeg altså tror også, hiver vi kan frem. finde en fra Mads øh, mod Salzburg, for eksempel. Det <laughs> findes jo hos alle målmænd. De ja, og, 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 sådan er det bare. Det, men det, lad mig sige det sådan her. Det er ikke et punkt, der bekymrer mig. Det er ikke, det er ikke der, Lukas Lund har en, en, en downside på, på, det punkt. Øhm, altså, det er, der, er han, der er han udmærket. Og jeg vil så sige, en anden ting er, øh, han har gode igangsætninger med, med hvad hedder det, hænderne. Altså, han, er, han, er, han, kan, altså, nu skal jeg ikke banne, men han kan godt nok kaste den bold langt øh, og præcist, øh, og det synes jeg det, det var noget af det der, der stak lidt i øjnene øh, på mig øh, i forhold til at han øh, ja de der hvad hedder det igangsætninger nedefra, ikke? Øh, så ja det er udmærket målmand. Nu har du så været inde på, på nogle af de positive ting, og det her med fødderne, som har været et kritikpunkt for nogen, det er så ikke en bekymring øh, for dig. Er, er der nogle bekymringspunkter ved at hente Lukas Lund? bekymring og bekymring. det er jo klart, du får ikke, altså, du får ikke en en til en fra Mads Hermansen. Han var jo lige solgt for 50 millioner til, Lester Leicester. du kører dog en målmand, som er jævnaldrende med Mads Hermansen. jeg tror, der er, jeg ved ikke, fire måneder til mellemår mellem. Altså, Lukas Lund, han, er lidt yngre. Men du kører en med erfaring, du kører som sagt en passning af i orden, du kører en dominant i feltet, men jeg vil så sige, der hvor Lukas Lund måske kan, det, der kan være nogle ting, men ironisk nok, øh, til trods for hans, hans øh, fysiske ramme, øh, så, har, så har der været en lidt en gen, en gengang på, på målene. Det har faktisk været afslutningen lidt udefra. Øh, og så må jeg sige, øh, er det så modstanderen, der bare rigtig ofte øh, laver de usandsynlige gode skud, eller er det Lukas Lund, der har en lidt udfordring? Det er jo, det er jo en... Altså, Ja, to sider af samme mønt næsten. Altså, hvad, hvad kom først, høne eller ægget? Øh, men, men det er et punkt hvor jeg siger, der skal han, der, der er et udviklingsområde. Øh, det er afslutninger lidt udefra, hvor han måske skal blive bedre til at placere sig, så man ikke åbner, øh, hvad skal vi kalde det? Vinklerne unødvendigt så man ikke åbner for store områder, fordi altså manden, han er næsten to meter høj. Øh, han er reaktionsstærk. Han nu siger, bør ikke åbne de zoner i om i målet, som han måske gør. Men det er lidt et punkt, der måske kan, kan være lidt. Men igen, altså han er også trods alt kun 23, lige fyldt 23. Så det er et område for udvikling øhm, Generelt set Alright Så lad os øh, se lidt nærmere På øh, vores svenske ven Leopold Wallstedt I stedet for øh, Nu sagde du jo de mindede om hinanden øh, så, så kan du i hvert fald på nogle punkter Så kan du måske starte med at, at skitsere dem Altså hvad er det for nogle ting hvor du kan se Nogle, nogle ligheder og dermed også en rød tråd I hvad det er Brøndby søger i en ny keeper Jeg vil sige refleksstærk og, og, og de her øh, Altså de her øh, ja, impulsredninger, øh, kan du kalde dem, øh, tæt under mål. Også, hvis man skal drage lidt paralleller, så folk kan se lidt, lidt, øh, lidt billeder på, så er det lidt ligesom Mads Hermansens trippelredning op i farven, på det der straffe- og dobbelafslutning bagefter, der kom. Jamen, så er det en, en målmand, der er stærk på, på, på stregen, er stærk på reflekserne. Øh, en målmand, som har lidt det samme i forhold til, til spillet i fødderne. Altså, fin moderne keeper øh, kan, kan fint håndtere bolden i fødderne. Øh, han er så lidt, lidt mere udfordret, vil jeg sige, på, på spillet i feltet, øh, hvor han måske godt kan være lidt, eller han er lidt mindre dominant, men stadigvæk øh, altså, med men en fysisk ramme, som også er i nærheden af to meter, som gør, at han altså, kan lægge det på. Øhm lidt mere en tendens til måske at sparke langt, øh, men, men igen, det handler også om spillestil. Det er jo ikke noget, som, som altså, fordi du får den der målmand, så sparker han langt hver gang. Øh, så, så på mange måder er det lidt det samme. Øh, også lidt i forhold til, til faktisk med afslutningen lidt udefra. Det er ikke, fordi jeg tænker, at Brøndby scouter på de, dårige, på de svage sider, men man kan sige, det er jo nok bare lidt det, man skal erkende og sige, prøv at høre, man skal også, man skal som Brøndby-fan også, og generelt bare som fodboldfan, også være realistisk i forhold til, hvad er det, vi forventer at kunne hente. Altså, det, det skal både være en, der er erfaren, det skal også være en, der er talentfuld, det skal også være en, der er god, det skal også være en, der er ung, det skal også være en, der er øh, landsholdsspiller, det skal også være en, der Altså, det, det, er et snævert marked, og det er jo groft sagt, jamen, så, det var svært at købe altså, en, en, en proven quality, fordi de er skulle, de er skulle afsat, altså, og dyre, og, og eftertragtede. Og der tror jeg lidt, at man som, som fodboldfan, og som brøndby nu her, jamen, der må man også have til at sige, ja, Lukas Lund, det er, et, et, altså, det er en afvejning. Altså, ung talent har mange af de der forudsætninger for at kunne, kunne passe ind, men man får ikke et færdigt produkt. Og, og, og kan man få det færdige produkt for, for et beløb under 20 millioner? Jamen, jeg, jeg har svært ved at se det. Og det er derfor, jeg synes, at Lukas Lund er et udmærket, og, jeg, og for det er skulle også valsætte, er udmærket prospekter i forhold til, til Brøndby's umiddelbare situation. Så du vil være tryg ved ved dem begge to, hvis, hvis, hvis en af dem blev hentet ind? Der er jo, altså det største men, øh, som der altid vil være i sådan noget, øh, og især måske en, endda på en keeperposition, som jo er en eller anden form for US-post, hvor du siger, altså laver du en fejl, det, altså, det er ikke som venstre vink, der taber bolden, nå ja, så er det fint. Øh, der er det mentale aspekt, hvor stærkt er de mentale, øh, og det er, tænker jeg, og, det er i hvert fald min overvejelse, jamen det er også spørgsmål, hvor, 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 mentalt stærke er de her målmænd, der kommer til. Det kan man jo ikke. Det er jo ikke en måleenhed øh, på forhånd. Man kan jo have nogle samtaler, man kan have, jeg ved jo ikke, hvordan processen er, om de har nogle mental, øh, noget, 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 mental coaches eller whatever indover, men det er jo altså det, hvordan håndterer du det, hvordan håndterer en Lukas Lund at gå fra, alt øh, al respekt for Viborg, men lille hyggelig Viborg til Brøndby, hvor der er et, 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 et andet pres for, at du skal levere, det er jo en ubekendt faktor. Det vil, jo være, det, vil det være, og sådan vil det være. Det vil det være for alle spillere, og især for en målmand. Øh, så ja, det, det er nok min største tanke omkring det, det er, hvordan, hvordan man, ja, man håndterer det mentale. Det gælder for fuldstændig en ting, også for uh, Leopold Wallstedt uh, fuldstændig. Men der er dog en forskel, som, som jeg også har noteret mig, da jeg sad og kiggede nærmere på de her to, og det, det, er, det, der, det, det ligger meget i tråd med det, du siger, uh, men, men for, altså, Udover at, at Valsted er lige et par år ældre, øh, så er der også det, at han er jo svensker, han spiller i Norge. Jeg ved godt, der ikke er så langt fra Sverige til Norge, men han har trods alt prøvet det der med at øh, rykke et nyt sted hen, og, altså, og, og alt det der måtte følge med der, øh, at tilvælling og ny liga osv., så, så er jeg helt med på, at Ot øh, ikke er i tilnærmelsesvis en lige så stor klub som Brønneby. Øh, men jeg vil også være spændt på, hvordan, altså, for det vil være det første. Jeg for Lukas Lund og sådan det første store skridt øh, op, udover da, øh, da han gik ind og greb handskerne i Viborg selvfølgelig. Ikke? Men, men det bliver bare noget andet. Og vi har set det før. Det er noget andet at komme fra en øh, en jysk øh, klub mm. til Brøndby. Der er et helt andet pres. Der, der, det, det er noget helt andet. Øh. Og han har på et Viborg-hold, som har formet rigtig godt, og som har... Øh, jeg har haft, haft vind i sejlene, forstået på den måde, at de har imponeret, og øh, det har været sådan en positiv overraskelse, men man ved også bare i Brøndby, der er det den anden vej rundt, ikke? Altså, der, der kan du overraske negativt, og så, så kommer der en masse ting med der, så, så det, det, det havde jeg faktisk også noteret mig, jeg var spændt på at se fra dem begge to, selvfølgelig, fordi det vil jo være øh, et, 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 et markant skift for dem begge to. Ja, og så er det bare vigtigt at have for øje, at det her, det er ikke en, hvor vi siger, vi skal forvente en til en fuldstændig det samme fra dag et, som Mads Hermansen. Man skal også huske på, at Mads Hermansen kommer også ind med en, nu siger jeg, en, en, relativ øh, stille baggrund. Han kom jo også ind og var første keeper og etablerede sig. Det er, ikke en, det er jo ikke noget, hvor vi siger, fra dag et, så er, du bare, så er den der bare, er, der sidder i skabet. Man skal også huske på, at Mads Hermansen kom fra en ting, i forhold til, og det er mest ment til i forhold til, dem som taler om øh, historik, altså erfaring, man skal også huske på, at jamen, nogle gange, så er der den største upside at hente på at tage en ind, hvor man siger, at man giver ham erfaring, og man, giver, man udvikler videre frem for en, hvis man skal købe erfaringen, og det, det er måske der, hvor der er den største upside for begge de her, der bliver talt om. Så jeg, jeg, jeg er klart mest positiv over for den her, øh, hvis jeg er lidt yngre keeper, frem for, hvis man skal ud og hente en, som er både er dyr, Øh, både i transfersum og i løn, øh, og som der ikke måske er det store vidersatspotentiale i, der synes jeg, det er, der synes jeg, Brøndby går en fornuftig vej lige nu. Jeg vil være ærgerlig at se en, en for gammel, også i forhold til, hvis vi skal se en i det længere perspektiv. Egidius er blevet forlænget til 27. Det taler jo, ja, med, øh, altså det står i sol, måneder stjerner, at det er jo en, en, spiller, man tror på, når man udstyrer ham med en kontrakt, der løber fire år endnu. Så man skal jo heller ikke lukke ham ned, og det passer det taler også ind i, hvis man giver en kontrakt til en yngre keeper, at man kan spille ham måske 2-3 år, og en målmand, der bliver solgt som 5-26 år, er jo ikke, det, er jo ikke, det er jo ikke en sen alder. Der er målmand jo bare et, et lidt andet, med øh, mere tosset folkefærd, hvad angår transfer. Der, det kan man jo se i Brøndby med både Radetski, Rønne og så videre. Men vil det stadigvæk være, øh, altså det, ja, det kan man jo se på, på den pris, vi har fået for Mads Hermansen, så du vil stadigvæk kunne se et, et videre og dermed økonomisk plus, selvom vi betaler de der, måtte det være 12, måtte det blive 17 inklusive bonuser for Lukas Lund eksempelvis. For prisen på Valdsted er jo noget andet, fordi han står med udløb om under seks måneder. Ja, altså og så er det jo igen det der med, skal man spå i kaffegrums, fordi selvfølgelig kategorisk det Ja, selvfølgelig kan det kan det altid. Man spår lige i kaffegrums. Ja, hvad siger du? Hvad siger du? Det bliver pissegodt. Det bliver endnu et salg til Premier League. Eller, det bliver til Premier League, ja. Så dermed, den er hjemme. Så selvfølgelig kan tingene gå galt. Der findes jo ikke nogen sikkerheder i, i fodbold, og slet ikke i transfer så udvikling og udvikling osv. Men det er ikke en, hvor jeg siger, på nuværende tidspunkt, når man kigger på de perspektiver, der er, de muligheder, der er, øh, potentialet, så er det ikke der, hvor jeg tænker, den her, den taber Brøndby på, øh, på lang bane. Ja, kan det ske? Selvfølgelig kan det det. Men det er ikke noget, jeg... jeg altså, det er ikke det topper for mig meget lige nu, i forhold til, til udviklingen i det. Fremragende, Kasper. Jeg synes, det var en øh, glimrende gennemgang af de to... Øh, mulige første målmand i Brøndby, vi må se, hvad det ender med, og vi er jo selvfølgelig tilbage i vinduesfiskeren i næste uge, øh, hvor vi forhåbentlig kan, øh, kan sætte navn på, hvem det bliver, øh, og øh, se om der dukker nogle flere rygter op i løbet af, af weekenden, som øh, vi skal tage os af. Jeg håber, jeg håber, der kommer et, øh, ikke bare rygte, men en konkret ting, vi kan tale om i forhold til den øh, forbandede sekserposition. Det håber jeg også. Så øh, lad os se, om øh, vi kan støve noget op over weekenden, eller om farsem fra BT kan. Æh, og ellers så er der vist ikke så meget at sige herfra, end at øh, tak, fordi I har lyttet med. Tak, fordi I har set med på YouTube. Vindusfiskeren er sponsoreret af Formatbiograf og af Energihuset Danmark. Tak til dem, og tak til jer. Tak til dig, Kasper. Selv tak, og tak til alle jer, der lytter.